Hvad så der, piger? Skal vi snævejagten? Det har jeg lyst til. Nej, de skal snæve med jer. Fuck dig med mig. Fuck dig, dit fede svin. Jeg dræber dig og æder dig. Nej, jeg gider satan ikke og ædes. Fuck jer fede piger, jeg gider. Hej. Og når jeg er helt Johnny fra mig. Fuck ham. Ikke. Fuck dig, dit fede svin. Jeg gider sgu heller ikke at snæve med jer mere. Fordi I er så dumme. 20. Nå ja, det glemte jeg at sige. Fuck jer. Ha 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 ha. Din søster snaver. Ha ha ha. Fuck dig, dit fede svin. Hey, fuck jer. Hey, det var deres skyld. Hej.